Så dagen starter cirka klokken 7:15, halv 8, og hvor jeg så står op hjemme i Vejle, hvor jeg bor. Og står op og spiser morgenmad og gør lige så stille klar til at skulle afsted. Så klokken 8:20, halv 9 cirka, der sætter jeg kursen mod Silkeborg. Og så har jeg lige en times tid i bil, hvor jeg så møder ind her i Silkeborg. I SIF, hvor jeg går ned og typisk lige klæder om og hilser på de andre og siger godmorgen og er klar til en ny dag. Jeg kan godt lide at komme i god tid, jeg kan godt lide at føle, at jeg er forberedt. Ikke at sige, at de andre ikke er det, absolut ikke, fordi at man er jo individuel. Og man kan sige, at vi er jo mødt ind, vi har et tidspunkt, hvor vi skal være mødt ind. Hvor det så er op til den enkelte, kan man sige, at man så har lyst til at komme før. Men jeg kan godt lide at være her, jeg kan godt lide at ikke have stress på det om morgenen. Jeg synes, det er en rigtig god følelse, fordi det er stadigvæk nyt og spændende. Jeg synes også, at den tid, jeg har været her indtil nu, har været rigtig lærerig og enormt udfordrende på mange måder. Men rigtig spændende. Jeg synes, det er nogle gode mennesker, der er her, både i truppen, men også omkring holdet og omkring klubben i det hele taget, synes jeg, har fået et rigtig godt indtryk. Ligesom alle mulige andre fodboldspillere og sportsudøvere, så går man hen og bliver lidt stiv i kroppen. Og det gør jeg også, og så kan jeg bare godt lide at starte dagen ud med lige at sidde og strække lidt ud og sådan komme i gang på en lidt afslappende måde. At man sådan ligesom føler, at man har fået gang i kroppen, før man skal ud og løbe og træne en times tid efter. Ja.